Hvis du vil have sådan noget sjovt, så skal du komme her. Det er den bedste aften for dem. Velkommen til TV-Vision. Vi elsker at fortælle positive historier. Odsherreds Kommune, de har haft et arrangement, hvor der er forskellige, der er blevet kåret for det ene og det andet og det tredje. Og Susanne, det er en iværksættervirksomhed, som har fået årets pris som iværksætter. Jørgen, hvor mange rejsedage har du i løbet af et år? Jeg har et eller andet sted omkring 50 rejsedage. Og det er fordi, du skal ud i den store verden og besøge alle mulige virksomheder, der har alle mulige forskellige produkter, som ikke findes i Danmark. Det er blandt andet derfor, men det kan også være for at besøge vores kunder i udlandet. Men mest er det for at se på varer. Fordi langt de fleste af de varer, jeg ser på, de kommer aldrig her hjem til vores showroom. Cirka 1 ud af 1000 kan klare den kravspecifikation, vi har. Hvad er det for virksomheder? Fordi det er ikke bare én virksomhed, men det er mange forskellige virksomheder, du har. Hvad er det for virksomheder, du har? Vi har forskellige virksomheder. Sustain er den, der er bedst kendt. Og Sustain er Danmarks største portal for bæredygtige løsninger inden for non-food. Han er 2,5 år gammel nu. Og vi er meget, meget glade for den. Vi har mange utroligt glade kunder. Vi er en af de højst rated virksomheder i Danmark på troværdighed. Så har vi Green Genius, som er vores grossistvirksomhed, som leverer ud til supermarkeder og specialbutikker. Vi har ca. 1000 kunder i Danmark, og det er vi rigtig glade for, så får vi bæredygtigheden endnu længere ud. Og så er der en ny virksomhed i Kalundborg, som laver fødevareindpakning, bivokspapir, om du vil, som er kommet rigtig godt fra start. Den er vi også glade for. Og så er der en lysvirksomhed, der laver lidt LED-belysningsprodukter herover, så vi kan spare på strømmen. Den er vi også glade for, Skjold. Og så har vi vores sourcing-kontor i Hongkong, som gør kvalitetssikring af alt det, vi gør. Så det, der kommer ud fra den del af verden, der kan vi lave kvalitetssikring på hver eneste afskibning, der kommer hjem. Og det er vi nogle af de eneste, der gør. Det handler om at være anderledes, og vi er her, fordi Odsherred Kommune har givet dig virksomheden en iværksætterpris. Tillykke med det. Tak skal du have, og jeg ved ikke, hvorfor vi skulle tilstille den ære, men for det første så er det altid dejligt, når man får en forankring af det, man gør i lokalsamfundet, og for det andet så var det jo en kæmpe glæde for vores medarbejdere at få den pris, så vi er glade for den, meget glade. Men det er vel fordi, at I er miljøbevidste, og I er meget miljøbevidste, og I gør meget for at spare på miljøet. Det er vel derfor, I har fået prisen. Jeg kender ikke de præcise kriterier, men jeg tror ikke, det har været til ulempe for os i hvert fald, at vi er miljøbevidste. Men vi har jo haft lejlighed til at sætte os her på landkortet af flere omgange, fordi vi har lavet nogle videoer, der er kommet utrolig godt ud over rampen. Vores mest sete videoer er set næsten 1,5 million gange i Danmark. Og det er jo ikke det, man forbinder med en lille virksomhed ude på landet i Odsherred, at den kan komme så bredt ud. Så vi håber at kunne blive ved med at sætte Odsherred på landkortet for bæredygtighed. Er det jeres holdning til tingene, der smitter af på jeres produkter? Det tror jeg er gennemsyret af det. Vi har en passion for det. Vi har en viden inden for det. Vi er en videnvirksomhed. Og det er ekstremt videntungt at forholde sig til så mange produkter på tværs af kategorier. Så passion og viden og hårdt arbejde, det er nok det, der kendetegner os. Hårdt arbejde, det kendetegner for alle iværksættere. Jørgen, hvad er det her? Den lille fyr her, det er vores mest populære vare overhovedet. Det er et ekoæg, som bruges i stedet for vaskepulver. Og i stedet bare har sådan nogle små piller herinde i. Så bruger man små piller i stedet for vaskemiddel, i stedet for skyllemiddel. Og får en dejlig billig vask, der virker, samtidig med at man nedsætter udledningen af vaskestoffer med 99%. Og man behøver ikke have andet end denne her i vaskemaskinen? Nej. Det er en fuldstændig underlig løsning. Det er også den, der har sikret vores indtog på det tyske marked. Vi kom ind i Tyskland her sidste år. Noget, vi arbejdede på i et stykke tid.
og har 2.000 butikker allerede i Tyskland som kunder, hvor vi nu kan lægge flere varer på, og kommer også i gang i Østrig nu her i august måned med cirka 800 butikker, og vi ser i øjeblikket også på Ungarn og Tjekkiet. Det er helt vildt tal, når man tænker på, at det er bare en lille bitte virksomhed i Odsad. Ja, vi, som sagt, vi arbejder jo på det, men det er klart, når man starter fra nul, og så skal et eller andet sted hen, så på et eller andet tidspunkt, så skal man jo accelerere ret kraftigt, og det er nok den fase, vi er inde i nu, at vi ligesom har brugt det første stykke tid på at lave, skal vi sige, proof of concept, og lige forstå os selv og forstå hele det område, vi er i. Det føler vi os meget rustet til nu, så kan man accelerere voldsomt derfra. Hvad er dine forudsætninger for at kunne drive sådan en virksomhed? Jeg har siddet som virksomhedsleder af både meget store virksomheder, børsnoterede virksomheder og små opstartsvirksomheder tidligere. Så jeg har haft det privilegium at være administrerende direktør i store virksomheder og starte noget helt forfra, som så er gået fantastisk godt bagefter. Det æg, du lige talte om, der kunne vaske rigtig mange gange, det ville du godt have lagt ind på en institution. Hvad var det, der skete? Problemet med sådan en, og det er et problem, vi ser ofte i forbindelse med det offentlige indkøb, det er, at den kunne faktisk ikke få lov til at komme ind til et offentligt udbud. Fordi det offentlige måler vaskemiddel i liter. Hvor mange vaske kunne man gøre per liter? Og sådan er det jo ikke med et ecoæg. Der taler vi, hvor mange vaske per gram. Så hvor et ecoæg bruger cirka 1 gram vaskemiddel til at vaske en vask, der bruger man jo så typisk noget i retningen af 75-80 milliliter eller gram, om du vil, med et almindeligt vaskemiddel. Så der er altså 80 gange større udledning af vaskestoffer i spildevandet end med et ecoæg. Så man skulle synes, at det var lige til, og noget, det offentlige virkelig ville være interesseret i. Men det var det ikke. Det er sort tale, og det må da være noget for embedsmænd at kunne sidde og nørkle med sådan nogle beregninger der. Ja, good luck with that, som de siger i England. Det er en opgave, vi jo selvfølgelig som vækstvirksomhed ikke rigtig har tid til at gøre. Men det er jo lige så absurd, at der er punktafgift på palmebladstallerkener eller på naturlige produkter til engangsbrug. Med en punktafgift, der egentlig var lavet til, at man skulle holde igen på plastikforbruget. Når så man kommer med en naturlig løsning, så holder skattevæsenet fast i, at der stadigvæk er den punktafgift. Det er ikke helt logisk. Men det er jo sådan nogle problemer, som virksomhederne kæmper med, og efter at have kæmpet et halvt år, finder de ud af, at vi opgiver, for man har simpelthen ikke fået noget ud af det. Er det ikke sådan der? Nej, jeg vil sige, efter at have arbejdet i mange lande over hele verden, i næsten hele mit liv, så opfatter jeg egentlig, at Danmark er et ekstremt godt land at arbejde i, hvis vi ser på et myndighedssynspunkt. Vi har et meget velfungerende offentligt system. At der så er nogle huller i det offentlige system, yes, det kan vi meget hurtigt blive enige om, og i øjeblikket i særdeleshed i forhold til den grønne omstilling. Hvordan ser fremtiden ud for en virksomhed som din, der ekspanderer så ufattelig meget? Ansætter du flere medarbejdere? Ansætter du lærlinge? For det første så håber jeg, at fremtiden er grøn. For det andet så kommer vi til at ansætte flere mennesker, ja. Men vi har haft problemer herude på landet i også at tiltrække den kapacitet, vi faktisk har brug for. Så vi har valgt en model, hvor vi har outsourcet en del, skal vi sige, meget krævende funktioner ind til storbyerne, hvor man har de mennesker, der skal til inden for det felt, specielt inden for online-feltet. Og så holder vi en ganske lille medarbejderskare herude.